Peter von Scholten, de har skabt et paradis på jorden. Paikannetaan puhelinta käyttäjälle Motsi. Sä voisit yrittää kiinnostua niistä äidin konsertti-illoista ja muista menoista. Yeah. So what's happening here? Vi har fundet nogle menneskeknogler. Du tror snart vel, de her dyrknogler? Nej, det er menneskeknogler. De lå begravet under nogle sten. Du lå den vel ved at grave, ikke? Nej, jeg har dem her. Vi skulle have nogle souvenirs, ikke? Er þetta móðir þín? Já. Sæl, frú mín. Hún er dauð. Þú ert að grenja. Grenja? Nei, ég var ekkert að grenja. Hægri, vinstri. Jag har inte lov att stoppa Gomez. Han är i krig. Men de kommer hem snart, sant? Det kommer inte gå bra med oss. فکر کنم اگه همین داستانو بگیریم تا تهش بریم شاید کار کنه، شاید دیپورتمون نکنه. سلام.